Hej alle sammen, velkommen tilbage til No Man's Land. I dag har vi faktisk, eller ikke i dag, har vi ikke rigtig travlt, men vi har en opgave, vi skal have lavet, inden vi skal ind og sove, og så, når det bliver morgen igen, så har vi super, super travlt med nogle opgaver, som jeg faktisk overhovedet ikke tror, vi når dem alle sammen af. I sidste episode, så, som er ved at være længe siden nu, synes jeg egentlig, lavede jeg jo en fejl herovre, hvor jeg fik sået noget af det til med ved. Det var mega, mega træls. Jeg vil lige prøve at gå ind og kigge, fordi jeg har faktisk fået det lavet om. Det skulle egentlig have været pløjet, men det synes jeg egentlig ikke, det gav så god mening, eftersom at vi nok skal have nogle bygninger stående. Men I kan se, det hele det er ved at gro, og kan vi ikke også se, det er græs i det hele nu. Så jeg har fået ændret tingene, og så har jeg fået lagt beton herhenne i stedet for, at der bare lå græs, og det synes jeg egentlig er bedre, når alt vores møg, det kommer til at ligge lige her. Så synes jeg, at det er bedst, at det ligger på beton. Der skulle nok også have været et afløb, som førte ned i gyldetanken, men det kan vi ikke gå ind og få ordnet. Men vores køer, de har det super godt, og de har masser af drik, og de har masser af foder lige nu, og så er vi jo max klar til at gå i gang med den første opgave, og det er, at vi skal op og have fat i vores Deutz, som vi nok er nødt til lige at køre hen og reparere en lille bit smule. Ikke fordi den skal ud og arbejde helt vildt hårdt, tror jeg, ikke? Men den skal da lige repareres en gang imellem, så den også kører helt optimalt. Vi går lige ind og trykker... Og i 1652, det var faktisk ret dyrt. Og det er jo dejligt, man lige kan servicere sådan en traktor uden at slukke den, faktisk. Men pyntervær med det, vi skal over have fat i vores skyldevogn, og vi har 25.000 liter liggende herovre i vores biogasanlæg, som vi nok måske får brugt det meste af. Jeg har faktisk ingen idé om, hvor meget gylde, der lige går til den opgave, vi skal have ordnet, men det finder vi ud af. Der er faktisk også noget i den. Vi får den lige fyldt helt op. Det gør vi der. Og når vi så kommer derover, det er jo selvfølgelig den mark, vi ikke har fået sået til nu. Jeg var lige inde og kigge. De skal jo gødes to gange, alle markerne. Og hvis jeg så den til først, så er jeg rej for, at tingene de når at gro alt for meget, inden vi egentlig får kørt gylde ud. Så derfor vælger jeg at køre gylde ud, inden vi sår den. Og vi tager selvfølgelig vores dejlige vej over, og her er vores mark, som vi skal høstes, og, eller høstet. Og her til venstre er vores mark, som vi skal have presset til rundballer og vrappe. Det bliver en ret stor opgave, men jeg glæder mig rigtig meget til at få det smidt i biogasanlægget derovre, fordi jeg tror, det kommer til at give en frygtelig masse penge, så vi har mulighed for at ekspandere gården yderligere. Og vores roer, de kommer også rigtig godt. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke kommer til at køre ud i dem. Og når vi lige kommer herhen, så står der jo nogle træer i vejen, og dem skal vi lige fælde. Dem er jeg faktisk ret træt af. Så hvis vi lige sætter Deutzen så tæt på, at vi har mulighed for at ramme den med vores motorsav, så er alle jo glade. Ej, det er ikke overhovedet derfor, men nu skal vi lige se, om vi lige kan få den savet af så langt ned som overhovedet muligt. Og vi tager den der også. Så kan vi jo lige prøve at kigge, om der er flere, der stikker herud. Ja, den der, den tager vi også lige. Det kommer til at give en frygtelig masse brande her, så det er super godt. Hvis jeg nu lige prøver at se, om jeg ikke lige kan få ramt... Jeg kan ikke se den stup, der er nu. Den... Jeg har et eller andet sted. Det er faktisk ikke... Jeg tror ikke, det er den der, men nu kan vi lige tage den lille stump der først. Og stuben, den... den er væk. Selvfølgelig er den væk. Nå. Vi kan da tage dem her, for dem kan jeg da se. Sådan der. Så nupper vi lige den første. Det kan ikke tage lang tid, for den er ikke ret stor. Og så tager vi lige den næste. Så skal vi have motorsaven pakket væk, og så skal vi lige have... Gjort sådan, at vi lige kan tage og så smide dem der ind. Ja, der står faktisk lige et par stykker mere, som egentlig også godt kunne komme væk. Det er faktisk ikke til at se alverden, så det kan godt være, at vi lige skulle tage den her også. Prøv lige, vi gør. Vi kan ramme. Den blev gul der. Og stuben, den fjerner vi der. Og... Så skulle vi egentlig gerne have vores vej rimelig fri. Der står selvfølgelig nogle busker, men dem kan jeg ikke fjerne med kædesaven. Det er også lige meget. Nu er vores skyldevogn, den er kørt til siden. Og det gør den faktisk stadigvæk. Det var da mega
Det er heldigt, vi ikke har Crop Destruction på, fordi så kunne det godt være, at det var en lille smule træls, det hele. Nå, vi starter op i den her ende. Med at lave en kæmpe helligdag. Nå, pyt med det. Det kommer nok til at tage nogle tankfulde, det her. Vi har 10.000 liter i per tank, så jeg tror måske, vi får vores biogas tømt dernede. Men der går heldigvis ikke ret længe, inden vi får noget mere i. Så jeg tror, at det kommer til at gå godt nok alligevel. Nu skal vi lige... jeg tager lige en forager mere, så vi har lidt at vende på. Den spreder heller ikke så frygtelig bredt, men det er egentlig nok til det, vi skal bruge det til. Sådan, så må vi hellere lige bakke en lille smule. Og så lige for at tage en tur her tværs henover. Det er faktisk meget nemmere at se, når man kører den ene vej. I kraft af solen. Så nu har vi masser af plads at vende på. Og den kan vi egentlig bare lige slukke der. Så kan vi lige bakke herop og starte med at tage de lange træk dernedad. Så får vi den startet op. Så må jeg lige helt ud til kanten. Det kom jeg der. Sådan der, så er vi i gang. Den mark her, den skal selvfølgelig sås til med byg. Tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på, at vi har så tit byg. Så vil jeg prøve at skifte en lille smule imellem de forskellige afgrøder. Selvom jeg ved godt, hvad der giver bedst, og hvad der giver knap så godt. Men vi kan ikke blive ved med at bare køre sojabønner og raps i det hele. Det synes jeg, at det bliver nok for kedeligt i længden at se på. Så derfor bytter jeg en lille smule rundt. Også selvom det måske kunne give lidt mere at så noget andet nogle steder. Nu ved jeg ikke, om det vil være bedst at så bare køre. Der ligger også et træ, som jeg lige mangler at få gjort et eller andet ved. Så op her ved siden af igen. Jeg tror ikke, vi når helt op i den anden ende. Og det bliver måske tæt på, vi når derop. Så kan jeg jo godt se, at det kommer til at have noget gylde. Og så kommer vi nok også til at tømme biogasanlægget. Så vi må lige hoppe med en gødningsspreder. Inden vi får det så til. Men jeg tror, når vi er færdige med at køre gylde, og så tror jeg, at vi går ind og sover. Og så kører vi resten af gylden. Skal vi lige have drejet her. Så kører vi resten af gylden ud og får det tømt. Og så skal vi op og købe noget gødning. Det skulle jeg have taget med sidste gang, men der tror jeg nok, at vi løb en lille smule tør for penge, inden vi egentlig nåede så langt, at vi kom til at kunne købe gødning. Så vi er nok også nødt til lige at få solgt et eller andet. Det bliver formentlig nogle sojabønner, fordi de står rimelig godt i pris. Så hvis vi lige kan få solgt nogle af dem, så kan vi få købt det, vi skal bruge. Sådan der. Jeg tror, en normal omstændighed vil man nok have startet over i den side over til højre for os herovre, så vi ikke kommer til at ligge og køre igennem gylden hver evig eneste gang, vi skal hjem og have fyldt gyldevognen. Men det gjorde vi ikke. Så vi kommer til at køre igennem, og så kommer vi til at plaste det hele ind i gylde, og så må vi jo så bare lige vaske vores traktor bagefter. Men jeg får tømt biogasanlægget, og så skal vi ind og have sovet, og så håber jeg jo selvfølgelig, at der kommer en frygtelig masse penge ind fra vores drivhus og vores mølle derovre, at vi måske endda ikke behøver at sælge nogle afgrøder, men det får vi at se, når vi kommer så langt. We'll be right back.
goes, you don't wanna grow. Trying to forget I'm in your head, shatter up your spine. Try not to choke a funny joke when you say you're mine. Lost your control, think you're alone, I'm still in your mind. Så fik vi kørt vores gylde ud. Jeg tror, der er 1000 liter i biogasanlægget stadigvæk, og det er ikke nok til at komme hele vejen op. Men har vi ikke, hvor står vores skødningsspreder henne? Den synes jeg, der lige har set. Den har jeg nok... Det er... Den skal være her et sted. Jeg har lige... Står ikke derinde. Står heller ikke gerne, ved, om den er spændt på en traktor eller et eller andet. Nå, den må stå heroppe et eller andet sted, fordi her står alt det andet, vi jo egentlig bruger til gødning. Så der vil jeg jo gætte på, at den egentlig også står. Det kunne jo være, at der var en lille chat tilbage i den. Var der... Er det gødning, eller er det kalk? Jeg tror, det er gødning. Ja, det kan godt være lidt svært at huske, faktisk. Nå, vi prøver... Bak for den, det var da voldsomt, at de gafler, de lige nøjagtigt var i øjenhøjde. Prøv lige at bakke over og se, om det her, det ikke er... Fertilizer, det var super godt, og den er jo helt fuld. Vi drøner lige over, og så tager vi den stribe op i midten, så marken den er helt klar til at blive sået derovre, når vi kommer så langt. Så vi udskyder lige det her med at sove et øjeblik, og så drøner vi over og får det ordentligt derovre. Jeg ved, hvor min lille kalksprøde den er henne. Det er jeg lidt i tvivl om. Jeg er sikker på, at jeg har... Nej, det har jeg nok ikke, nej. Den er jo nok solgt, da jeg købte den store kalksprøde. Jeg har rendt rundt og let efter en lille hvid kalksprøde. Nå, pynt med det. Det er jo sådan nogle ting, der sker, når man lige glemmer, og man kører på flere forskellige maps, hvad det egentlig er, man har. Men jeg fandt noget med gødning i. Og så glemmer vi alt om, at jeg har nævnt noget om, at jeg rendte rundt og ledte sådan en lille bid af. Det job herovre, det tager ikke ret lang tid. Det hjørne, jeg lige kørte forbi, da det her, det skal jeg også have jævnet lidt bedre ud. Men jeg er egentlig glad for, at vi lige tog og så fjernede de træer her. Men nu er det jo meget nemmere at se, hvor langt jeg kommer. Og jeg kommer om til marken. Og her skal vi sådan set egentlig bare lige have den startet op her. Og så dernede, at det passer cirka i bredden med, at så der er ikke meget, vi overlapper, så meget går der i virkeligheden ikke til spil. Så jeg er lidt spændt på, når jeg begynder at så, så tror jeg godt, den kan gøde der, hvor der er kommet gylde. Fordi såmaskinen, den harver samtidig, men om den også lige tager og gøder her, hvor vi kører det her gødning herud, det er faktisk en lille smule i tvivl om. Men det er fedt at vide af, når vi kommer i gang med at så. Det må vi lige se, hvornår vi gør, fordi vi skulle helst gerne have den her mark her sået, inden vi går i gang med at høste den anden over. Så vi holder vores marker kontinuerligt sået og høstet. Sådan der, det var egentlig ret nemt job, så kan vi jo lige for en gang skyld køre den vej herover. Så udenom det træ, der ligger og flyder lige der. Og ikke vi kører højere om den sø der, fordi det er sådan en skrå bakke der. Der har jeg ikke lyst til at køre. Vi kan prøve at køre den her vej, og så se om jeg kan komme udenom alle de her sten her. Men det jeg tror, vi gør, når vi har sovet, det er, at vi tager vores lille presser. Vi kan lige køre over og se, hvor meget møg der er i herovre. Det kan vi nok sådan nogenlunde nok godt nå at se, mens vi lige fræser forbi. Og der burde være til hele natten. Ellers så står traktoren der lige i nærheden. Oh, det var herinde, vi skulle have den ind. Den sænker vi lige der. Og får den pillet af, så kan vi egentlig bare lige så godt køre om med det samme. Vi kan egentlig også lige så godt, når vi er her, så kan vi lige så godt bare få fyldt op, og så kan vi tage forden ned og sove, fordi det bliver nok den, vi kommer til at presse med. Den skal sådan set også repareres. Så af med den, og så får vi lige læsset noget vand af en fart. Så
så er vi sikre på, at der kommer nogle penge ind, og så tror jeg måske, at vi har penge, når vi har sovet til alt det gødning, vi skal have købt. Så nu er jeg spændt på, om, fordi der var jo sådan set ikke helt fuld. Ja, 5.000 liter er der vand. Det er nok lige nu. Vi drøjt om, at den her det er ved at blive mørkt, så skal vi jo til at hjem af. Ikke fordi jeg kan bare tænde noget lys, men jeg vil helst køre, når det er lyst. Den sætter vi bare herned. Der skal vi bare lige have den stående ned. Så kan vi tage den med det samme og køre over og gå i gang med alle rundballerne derovre. Dyrene, de har det for øvrigt rigtig, rigtig godt. Lige nu i hvert fald. Den der, den kan vi lige pille af. Så kan vi bakke over til vores værksted herovre, og så kan vi lige få den her repareret også. Det er da ikke et eller andet med, når jeg går ind og reparerer det, så ændrer det en hel masse konfigurationer. Det ved jeg faktisk ikke, om det gør. Vi prøver lige, at det koster kun 540. Sådan der, og så kan vi høre ned og få den tanket. Så den er klar til at... Ej, vi behøver faktisk ikke at tanke. Det er... Den bruger ikke frygtelig meget brændstof, den her. Dem, der er noget lys på, det var der. Og projektørerne virker også rigtig fint. Sådan der, så skal vi ind og sove, og så når jeg vender tilbage igen, så har vi forhåbentlig endnu flere penge på kontoen, og så er vi klar til næste opgave. Så er vi max klar til at tage hul på dagens store opgave, og det bliver at køre over og presse nogle rundballer over på vores græsmark herovre. Og hvor mange baller det giver, det tør jeg slet ikke at tro på, fordi når jeg kigger, så ser det ud som om, at marken den faktisk er større end sidste gang, det havde græs. Så derfor bliver det lidt svært lige at gætte på. Jeg kan sådan set egentlig heller ikke huske, hvor meget der var sidste gang. Så får vi lige den spændt på. Hvor vi kørt herud. Så skal vi lige have ændret sådan, at jeg ikke kigger bagud, hver gang jeg bakker. Fordi hver gang jeg kører for langt, så er jeg jo nødt til at bakke en lille smule. Og så fik jeg at vide af en, der ser mine videoer, at grunden til, at presseren den tager så lang tid nu om at binde, det er, fordi man kan rent faktisk se, at binderen den kører inde bagved derinde. Det har jeg ikke lagt mærke til, før jeg fik det at vide. Så det var super godt lige at få det at vide. Jeg får heldigvis rigtig, rigtig mange ting at vide, og mange af tingene, dem glemmer jeg at nævne noget om. Og det beklager jeg meget, men dem, der skriver, hvad jeg kan gøre anderledes, kan jeg jo heldigvis se i videoen, at jeg bruger alle de tips og tricks, som jeg får i kommentarerne. Så det er rigtig, rigtig rart. Ja, nu skal vi jo... Det var allerede en balle. Ja, nu har jeg jo trykket. Nu ved jeg jo ikke, om jeg skal... Og så går der lidt, inden den kommer ud. Det er egentlig fint nok. Jeg ved, at den selv lukker. Vi prøver lige at vente lidt og se, om den også selv kan finde ud af at lukke. Det kan den ikke. Og det hjælper vi den lige med. Men sidst, da jeg fik opdateret den her presser, der trykkede jeg og trykkede, for jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvorfor at der ikke skete noget. Men jeg skal tilsyneladende kun trykke én gang. Og så egentlig bare vente. Så har den registreret, at vi kan prøve at se, om den binder på den måde der, som jeg fik at vide, at den gjorde. Om vi i virkeligheden kan se det. Hvor godt vi kan. Vi vil lige se, om vi kan nå her hen, inden vi er oppe på 100. Det tror jeg ikke, vi kan. Nu kan vi lige prøve at zoome ind og se, hvad der sker hernede. Jeg synes ikke, jeg kan se, at der sker frygtelig meget. Nå, men det gør der. Formentlig. Har jeg trykket. Åh, det er oppe i toppen deroppe. Der sidder sådan en hvid bjælk oppe i toppen af presseren. Og der kører jeg faktisk lige sådan en på tværs. Det kan være, jeg lige kan prøve at zoome ind. Ja, nu skal jeg måske lige køre den anden vej. Jeg skal lige prøve at zoome ind, og så kan vi jo prøve at holde øje med det, hvis jeg kan zoome så langt ind. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Men det kan jeg da lige prøve. Men en 4, 6, 8 baller per omgang, det kommer til at give en hel del. Og det er jo super godt, at vi kan få en masse penge ud af det, fordi var det ikke omkring 460.000, vi fik sidste gang, hvis jeg ikke husker helt forkert. Det gør jeg sikkert, men det mener jeg. Og det var egentlig det, der var startskuddet til, at vi kunne købe en hel masse nye maskiner.
Så nu skal vi være klar. Prøv lige at bakke lidt. Det er... Nu skal jeg se, om jeg kan se den. Nej, jeg kan ikke se den herfra. Men oppe på toppen af presseren, der sidder der sådan en hvid kasse, og når jeg trykker på knappen, så begynder der sådan en pind at køre frem og tilbage. Sådan, så har den lige bundet ballen, så det var fint. Så fik vi også lige at se, hvordan det virkede efter opdateringen. Jeg drøjter rundt i morgens dis og presser alle de her baller her, så kan vi prøve at gå ind og se bagefter, hvor mange det har givet, men det kommer nok til at give en hel del. Så jeg læner mig tilbage, og så går jeg i gang med at gøre marken færdig, og så ses vi cirka over på den anden side derovre. Så blev vi færdige med en forholdsvis stor opgave, og det der egentlig gjorde den stor, det er jo, at jeg skal holde stille så tit, når jeg skal have ballen læsset af. Men ellers så har det egentlig gået, jeg tror måske, der er en lille bitte helligdag et eller andet sted, som jeg egentlig lader være. Og som man måske kunne nå at se i timelapsen, så var jeg lige at ændre kapaciteten på ballerne til 8.000 liter, fordi jeg synes, det var frygtelig, frygtelig mange baller. Og så sidste gang vi kørte, der kørte vi jo faktisk med 8.000 liter, så hvor mange liter der egentlig har været på marken, det har jeg ingen idé om. Men det kan vi jo måske prøve at tage en lille smule på gætterierne, når vi går ind og kigger bagefter.
Og noget andet, som jeg tænkte på dengang, at jeg lige drønede rundt, det var, at jeg mente, jeg havde et mod med, der gjorde, at ballerne de rent faktisk ikke ruller ret langt. Men hvis vi kigger bagud her, så kan man jo godt se, at det ikke er tilfældet. Så den skal jeg selvfølgelig have aktiveret næste gang, fordi så bliver ballerne sådan nogenlunde liggende der, hvor de egentlig lander. De kan selvfølgelig rulle afhængig af, hvor skrå det er, men jeg tror på de her marker her, så giver det vist god mening at have moddet med, sådan at ballerne bliver lige nøjagtigt der, hvor jeg læser dem af. Men det prøver vi lige at få at se. Jeg var kommet så langt ind i at presse, at jeg tænkte, ej, det kan ikke betale sig at gå ud og så få det slået til nu, når jeg nærmest var færdig. Så må jeg bare køre og jagte en lille smule rundt efter de baller, der ligger spredt hist og pist og over hele marken. Den balle her, den skulle måske bare lige have været 4 liter, fordi nu, jeg tror ikke, at vi kan tømme den. Når den ikke er fuld, men det kan jeg jo selvfølgelig ikke huske. Den var jo tom sidste gang. Det ved jeg ikke, om det var fordi, at jeg simpelthen bare valgte ikke at fylde noget i, men jeg tror ikke, at vi kan tømme den. Jeg tror heller ikke, at vi kan gå ind og ændre kapaciteten, fordi hvis vi kan det, så kan vi måske bare sætte den ned til 4, det kan vi ikke. 6.000 er det mindste. Nå, det er også lige meget. Vi drøner over med presseren og sætter den ind. Og så får de her baller her lige lov at ligge et lille stykke tid, fordi vi er nødt til at i gang med at skære sået og høst. Og det når vi ikke det hele i dag. Det ved jeg helt sikkert, vi ikke gør. Noget andet, jeg tænkte på, da jeg kørte derovre på græsmarken, det var, at jeg kunne egentlig godt tænke mig at se, om jeg kunne finde en eller anden stor rive, som jeg kunne køre med, og så måske få samlet lidt mere sammen ad gangen, så jeg ikke skal køre så frygtelig mange gange. Men det er også noget, vi lige kigger på, fordi lige nu har vi ikke så frygtelig mange penge. Nu kan vi lige prøve at gå ind og kigge. Og er det ikke heroppe? Bale Creatives i den her session. 29. Det var faktisk ikke ret mange, når vi har lavet 61 i alt. Har vi ikke kun presset én gang? Ej, vi har presset to gange. Men 29 baller gange cirka 8.000 liter. Det er også lidt mindre, end jeg regnede med. Nå, pyt med det. Vi skal have sat frontlæseren på. Og så er vi nødt til at køre op og hente noget gødning. Og så kan jeg så selvfølgelig vælge at læse vores lille halmvogn af, som er fuld af kalk og såsæd, men jeg tror egentlig, at jeg tager den lille vogn med, der står herhen, den lille grå til vores lille færgesen. Den trænger også til at blive flyttet alligevel. Der kan godt stå noget gødning på den. Så nubber vi lige den. Og hvad kan vi have stående på den? 3-5 stykker, måske. Jeg tror, hvis vi køber 5, så har vi i hvert fald rigeligt, og jeg tror også, vi har penge til det, for det er ikke omkring 14.000, det koster per styk. Og det er stort set alle pengene, der ryger til gødning, hvis jeg vælger at købe 5. Og det tror jeg, vi gør, fordi jeg synes, det giver bedst mening at bruge en masse penge på at gøre vores marker rigtig gode, så de giver en masse afkast, fordi det er jo egentlig det eneste, vi lever af lige nu. Kan jeg lige køre herhen, fordi så holder jeg sådan nogenlunde klar til at læse, når vi kommer ud ind fra shoppen af. Så ind i shoppen i en fart, og så skal vi se, om vi ikke kan få 5. Det tror jeg, vi kan. De koster solid fertilizer er 13.500. 1, 2, 3, 4, 5 tror jeg, jeg fik. Det er der også. Sådan. Så tror jeg, vi starter med den palle, der står lige her. Vi kan ramme ind i den. 0,01. Jeg har egentlig håbet på, at der kunne stå 3 i en række. Hvis der ikke kan det, så kan vi godt gå hen og få lidt problemer med at få det med hjem. Men jeg kan da have en i frontlæseren. Hvis det går helt galt, ja, der kan faktisk kun stå 2. I en række. Jo, det kan der. Der kan stå 2 i længden. Det er jo lige meget. Så sætter vi bare 2 og 2 oven på hinanden. Og får den stroppet godt fast.
og så en i frontlæsseren. Så er vi egentlig også klar til at køre hen og begynde at fylde i såmaskinen. Det var da også lige træls med den bygning, den lige kom ind i det billede. Wow, nu fik jeg også lige skubbet til det hele. Det var sådan set også lige lidt træls. Prøv om den ikke bliver der. Det gjorde den. Jeg kan selvfølgelig kigge om på den anden side af, men jeg er ikke så god til den vinkel heromme. Jeg rammer ikke engang pallen, og det gør jeg egentlig der, men vi får den læsset. Og den bliver der, og så op i frontlæsseren med den sidste. Den fik jeg så heller ikke ret godt ved, men pynt nu med det. Den skal nok blive der. Vi skal ikke ret langt. På med dem og stropper. Sådan, så er vi klar til at køre hjem med du ved, hvor mange tusind liter gødning, som vi skal i gang med at bruge om ikke så længe. Og så lige op på et hjul, faktisk. Jeg vil gerne have sået marken, inden vi går i gang med at høste. For, som jeg fortalte tidligere, at beholde et flow af, hvad for nogle marker, der er klar, hvad for nogle, der ikke er. Og vores lille rormark derovre, den, når vi har høstet vores kornmark, så bliver vores rormark en af de næste ting, vi skal i gang med. Det bliver i hvert fald den næste, som vi får taget op. Og til det skal vi jo selvfølgelig bruge en roroptager. Og lige hvad den koster, det kan jeg ikke helt huske, men vi skal have sparet nogle penge sammen på en eller anden måde. Om det så bliver lige at tjekke, når vi kommer hjem, om vores korn, det har en rigtig god pris lige nu, fordi så kan vi jo køre over og sælge noget af det. I hvert fald så kommer der nok for omkring 40-50-60.000 kroner strå ud af marken. Så penge kommer der heldigvis i kassen, og det er det, vi skal leve af. Og roerne har jeg en idé om, kommer til at give rigtig, rigtig meget. Der er mange ting, man kan gøre med roerne. Blandt andet smidt i biogasanlægget, har jeg hørt. Og der skulle det vist også give rimelig godt. Men det kan jo blive en af de næste ting, vi gør med roerne. Det er ikke lige planen med dem lige nu. Den vogn her, den bakker jeg egentlig bare ind derhjemme. Og så kan den egentlig bare stå med det gødning, der er på. Og det kunne være, at jeg skulle vente med at bakke den ind, indtil jeg egentlig har fundet ud af, om jeg skal bruge mere end de 1000 liter, jeg har i krabben foran. Det kunne egentlig godt være, at jeg lige skulle sætte den her i stedet for. Så er vi også ved at have så mange vogne stående med alverdens afgrøder og alle ting og sager, så vi nok snart nødt til at begynde at rydde lidt op. Jamen nu letter min traktor vel ikke med bagen. Nej, den burde kunne løfte. Så en palle her, uden problem. Du burde også kunne læse i, det kunne den der. Og måske vi får brugt det hele. Det gør vi i hvert fald. Vi skal i hvert fald have fat i en mere derhenne. Så skulle jeg måske pille stropperne af, når jeg alligevel er bare i gang. Men det er heldigvis det, der gør, at vores korn bliver højt og dejligt at komme til at høste og komme til at give rigtig mange penge. Og vi bakker lige hen og piller stropperne af. Og så skal vi nok snart i gang med en eller anden form for seance, hvor jeg går i gang med at rydde lidt op. Så på med den og af med stropperne og af med den igen. Wow, der var lige ved at tage nogle stykker af den. Jeg kan lige tage den forreste herinde, hvis vi kan få den ramt. Det kunne jeg. Jeg ramte den. Så min plan er at ramme den på den måde der. Og egentlig min plan er at se, om jeg kunne få gafflerne stukket ind i den. Sådan der. Så må vi se, om det er nok, eller om vi i virkeligheden allerede får brugt over halvdelen af de paller, vi har hentet. Lidt længere frem, og så kom vi for langt. Det var flot. Men egentlig rart, at jeg kan fylde såmaskinen op, uden egentlig at have en traktorspænd for. Det kan jeg faktisk godt lide. Det kan fungere. Og vi er nok nødt til at køre lidt herom, og så dreje ind foran på en eller anden måde. Der.
Der ramte de. Nu må den gerne blive fuld med det, vi har i her. Det gør den ikke. Ah, det er for lidt. Jeg vil have den fyldt helt op. Det der, det, hvis der har været lidt mere i, så har jeg tænkt, så er det det. Så bliver det ikke anderledes. Og græsmarken her kan jeg jo sådan set egentlig bare køre på, fordi den, ja, hvis vi ikke når at få bygget mere, inden græsset det er kommet op og klar til at slå, så tror jeg da måske godt lige, vi kan lave noget hø eller et eller andet ud af den mark her. Så det ikke bare går til spil. Så sidste palle, gødning op i såmaskinen. Den kommer lige her. Jeg kører lige hen og vender, det tror jeg, det er nemmest. Og så skal jeg i gang med at se, om jeg kan finde en rive af en eller anden art, inden vi skal i til at slå græs næste gang. Bare for at gøre det hele lidt nemmere for mig selv. Og lidt hurtigere. Sådan der. Så blev den fuld. Så er den max klar. Så kan vi lige spænde Deutschen for. Og så få dem flyttet, fordi de står faktisk rigtig dumt lige der. Forten, den sætter vi lige sæt her, fordi det der, det læser vi ikke af nu. Sådan, den kan bare lige stå der imens, så kan vi lige rende hen og tage vores dejlige Deutz. Få den startet op og få såmaskinerne flyttet. Så de ikke står alt for meget i vejen. Nu mangler jeg jo sådan set at fylde såsæde i, tror jeg. Det var egentlig også lidt dumt. Ja, den kan godt bruge noget mere, og hvis jeg lige stiller den her om med det samme. Det byg. Det gør vi lige med dem alle sammen. Og byg, og så skulle der gerne forsvinde en af dem, når vi lige vælger at bygge der. Så. Vi skal have fat i en palme byg. Og det har vi. Så skal jeg have fat i forten igen. Så det glemte jeg lige i kampens hede. Så kan vi lige så godt sætte den palle der ind på plads. Hvis vores traktor den kører, det gør den der. Så ned med den. Så er vi snart ved at være der, hvor vi gerne skulle være. Jeg vil helst ikke gerne skubbe den der over på den anden side af. Det var egentlig godt finde på. Og den er ikke engang helt fuld den her. Der mangler 46 liter. Hvor meget tømmermaskinen lige kræver, det ved jeg ikke, men jeg tror der er nok. Det håber jeg, at der er. Sådan. Ja, det tager selvfølgelig noget tid, når jeg har tre såmaskiner, så det kunne være, at i fremtiden, vi skulle prøve at satse på og se, om vi kunne finde en rimelig stor såmaskine, som vi kan trække. Hvorfor var det lige, at den ikke fyldte i? Nå, nu er den der fuld. Så skal vi om på den anden side igen. Så vi får alligevel kørt noget rundt med en såmaskine, og det er jo så også nok sidste gang, jeg sætter den sådan der, fordi det er da vist noget værre bøvl. Og den er næsten fuld, så var der måske nok alligevel. Hvis jeg kan komme ind over. Det kunne jeg ikke der. Sådan. 17 liter har vi tilbage. Og en lille smule træls at have 17 liter tilbage. Men hellere det, end jeg skulle hen og hente en palme her. Den sætter vi. Ja, så det kunne godt være, at når vi har været over og så, at vi skulle gå i gang med at rydde op. Men vi kan jo lige prøve at gå ind og se, hvad vi kan få for vores afgrøder. Hvad har vi? Vi har nogle canola, og vi har nogle... Sojabønderne har jo været helt op på 10.000. Og rapsen har også været ret højt op, så det kunne godt være, at vi bare skulle vente med at sælge, indtil vi virkelig får brug for pengene. Det tror jeg, vi gør. Nu skal vi lige have det her flyttet, så det ikke står lige midt i det hele. Og så har jeg tænkt på de sidste lange stykke tid, at jeg nok skal have min lille fort derovre flyttet. Den står også ret dumt.
Så er der noget med, at jeg skal have det her trukket ind og ud. Det er jo en forkert såmaskine, der er markeret. Sådan der. Jeg vil lige trække den der lidt ind, for ellers så tror jeg ikke, at vi kan komme igennem her. Den sætter vi herop. Det kunne være, at jeg bare skulle tage og så græs i alt det her. Så det er lidt pænere, end at det bare er jord. Så nupper vi den der. Så er det faktisk egentlig kun vores lille færgen, vi ikke har kørt i i dag, tror jeg. Og det kommer vi heller ikke til, for vi har ikke lige umiddelbart noget at bruge den til. Jeg glemte egentlig at se, hvad vi kunne få for uld. Så ind med den her. Vores høvænder. Og traktoren, den er under tag, så kan vi slukke den. Og så kan vi lige prøve at gå ind og se, hvad vi kan få for uld. 6.000 og nedadgående, så det skal vi heller ikke sælge lige nu. Der er en palle derovre, så den lige starter på en. Så står der en tom en derovre, men det er en, der følger med, når man køber forfolden derovre. Så det er egentlig bare en stationer, den kan vi ikke bruge til ret meget. Men tiden den er vist ved at være gået for længst. Så vi når ikke mere i den her episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.